så tørstig. Hvor finder jeg noget at drikke? Køkkenet. Vi har brug for den store mariehøns hjælp. Kan du se den store mariehøn? Ja, det er rigtigt. Store mariehøn. Hvordan kommer jeg ned i køkkenet? Hvad siger du? Lidt højere. Højere endnu. Tag trapperne. Jeg skal tage trapperne. Se trapperne. Ja, det er rigtigt. Wow, de er stejle. Hvordan kommer jeg ned ad den? Ja, jeg holder fast i gitteret. Hvor er køkkenet? Ja! Den vej! Vi fandt vej til køkkenet. Nu mangler vi bare noget at drikke. Men hvor finder man noget at drikke? Kan du se noget at drikke? Ja! Det er rigtigt. Men hov! Hvordan åbner jeg? Hvordan åbner jeg? Kan du hjælpe mig med at åbne den? Skal jeg bare løfte en metalagtig ting op? Okay. Den er åben! Vi fik noget at drikke. Så vil vi gerne sige tak til dem, der har lavet filmen. Tak til Laura, vores kamerapige. Freja var Mariehøn. Rebecca, vores klipper. Og Mariehøn. Der er hjertet med at finde vej til køkkenet. Få den lige lidt væk.